Men altså, familier med kræftramte børn har jo ringet til mig det sidste halve år og sagt, kommer du ikke ned og laver noget video? Og når man har forsøgt nogle gange at tage telefonen og sige, Kinko, skal jeg tøserne, kan jeg hjælpe med noget? Og man bare kan se, at det virker ikke, de bliver ved. Jo, goddag, det er familier med kræftramte børn. Nej, ikke igen, jo, faktisk, vi skal snakke med dig. Jeg har ikke kræft, jeg har ikke børn, der har kræft, jeg har ikke nogen børn, jeg kan ikke lide børn. Jeg gider ikke børn. Er der børn, når jeg kommer, for så kommer jeg ikke. Og det er der jo fyldt med skaldede unger over det hele, og jeg kan bare ikke se, hvor jeg passer ind i det her. Altså, hvor kontanterne hen. Og vi har gaver, hvis du kigger forbi. Nej, siger I virkelig det? Ja, Frankrigs tal. Du kan også få nogle spillekort. Vi har lavet de her fede kort med sådan noget kraftmotiv frem, der virkelig får stemning op, når man skal spille fisk. Og så er der et lille telefonnummer her, så hvis man sidder og spiller kort, og man tænker, nå, gud, min søn har der kraft. Nå, det kan jeg da gøre noget ved. Fedt, jeg købte det spilkort. Og så har jeg også fået en lille grøn elastik. Dem med grønne bånd, de skal op nu, for der er kraft på stue 2. De lokkede mig med en chokoladebolle, så tænkte jeg, det kan jeg godt lide. Kommer ned, så er det sådan noget kraftramt mad med vindruer og kildevand og lort, ikke? Og man må ikke engang ryge herinde. Højt hurra fra familier med kræftramte børn. Har I noget Fanny Branca? Og de siger, men bare kig ned, du behøver ikke gøre noget, du kan bare sidde og kigge i kamera. Det kan jeg godt. Og så sagde de, tak, det var bare det, vi gerne ville høre.